Jeg tog et massivt L i sidste uge af Draft to Glory. Men det er velkommen tilbage i det her episode 6. Vi er tilbage på PS4-versionen, hvor jeg føler mig hjemme. Yay. Vi røg simpelthen i første runde. Vi var dårlige. Vi testede PS5-versionen. Jeg er måske bare finished. Og det kan jeg godt leve med. Jeg kan godt leve med at være finished, hvis det betyder, at jeg vinder dagens episode bare på PS4. Det er okay. Og vi har et pres på os. Et, vi skal selvfølgelig klare det bedre, end vi gjorde sidste uge. Burde ikke være svært. Men de coins, vi mistede, dem skal vi også hente tilbage jo. Så ja, lad os se, om vi rent faktisk kan vinde en draft. Det er meget sjældent, det sker. Den er der jo igen. Det er jo en god mulighed for revanche ved at tage formationen, jeg kender og elsker. Det gjorde jeg sidste uge, der røg første runde. Vi fik en Pelé. Den her gang, der får vi Auba. Vi får det Havertz-kort, har jeg altså hørt gode ting om. Venstrebenet. Auba ser jo egentlig også god ud. Altså, det gør han. Han bliver svært nok længe. Vi kan få mulighed for Messi første gang. Men jeg tror, vi tager Auba, trods Havertz-tyserbom. Vi tager Auba. Hvad er chancen også for, der var to fra Gabon? Nå. Anyways, vi kører videre. En god marker til ham. Det får vi i form af Dilatale. Og der er nu købet fuld kæmpe på ham. Så det er jo fremragende. Så hvis vi lige giver noget. En lille N'Golo hernede på midtbanen. Ah, Tonali, dog, det er også fint. Han linker til Dilatale og har allerede to igennem. Så det er jo fremragende. Her der får vi, ja, det var ikke god i sidste uge, der ser vi faktisk også nej til Pelinha. Vi tager Calvin Phillips og hopper over på nogle offensive midtbaner, hvor vi får... Skal vi tage Coit? Ja, ved du hvad, jeg tager Coit. Også fordi han kan spille central midt, hvis det er. Og jeg vil ikke engang prøve mig, der er fuld kæmpe på ham. Så vi går med ham, og så får vi... Auba har brug for noget kæmpe, men det får han altså ikke her. Vi går med, der er ikke noget CA, vel? Masse Bundesliga, hvor vi ikke har noget. Hvad er der sket med Auba? Det er næsten trist. Vi tager ham og Calvin Phillips. Auba, de har brug for noget Prem. Cancelo. Vi kan selvfølgelig også bare tage... Ej, vi gider... hvem... Nej, Cancelo er stadig bedre. Det er bare lige det der. Han er selvfølgelig også højrebenet, men Capdevila, det er jo selvfølgelig en hero. Vi har ikke nogen forlag lige alligevel. Når han ikke er bedre end Cancelo, så er der ikke nogen grund til at tage ham. Så vi tager ham. Linker til Calvin Phillips for selv to kæm. Mangler noget Koulibaly til Auba eller sådan noget. Her der får vi Boyata, spiller stadig fodbold. Tager vi ham? Nej, vi tager italieneren, så vi kan lige få lidt mere kæm på Tonali. Her der får vi... Jo, galen en hero draft. Rüdiger tror jeg er god. Konaté tror jeg er god. Og så får vi også mere Prem ind. Men vi tager Cordoba. Sorry, Auba. Vi skal simpelthen have det der centerback-kort. Tredje hero og tredje god hero. Så det er godt. Lad det fortsætte. Nej. Di Lorenzo, så har vi i hvert fald... Det kører faktisk med Kem, vil jeg lige sige. Auba er lidt uenig. Men jeg er stadig på Prem, og så kan vi få Auba ud. Lad os fortsætte det italienske tema. 26. Altså, det er ikke dårligt 26, Kem. Auba ud. Forhåbentlig med en Premier League spiller. For eksempel Havertz. Hvis vi kunne få to for en, så er det gavnet meget med Kai Havertz lige nu. Det fik vi desværre ikke. Vi får ikke rigtig nogen gode målmænd at arbejde med. Patricio, der er ikke noget Portugal. Vi tager Areola. I tilfælde, at vi skal have fransk og Prem og alt det der. Her der får vi ikke nogen, vi gider at bruge. Tag en Konsa. Kør videre. Mangler vi en centerback? Kyle Walker kunne give... Kunne han give lidt? Han er trods alt City. Ved du hvad, jeg tror faktisk, det er godt. Reece James, det er selvfølgelig Auba, men han får ikke kæmpe alligevel. Kyle Walker, han giver plus en. Perfekt. Cancelo stadig ikke fuldt kæmpe, det er lidt sygt. Færre nok, han mangler nok lige en enkelt portugiser sådan hjemme. Han kunne få en her. Vi tager ikke Bernardo Silva. Vi tager JJ og Kocha. Og står den altså på 32 kemi. Auba er 2, og resten er fuld. Jeg tror, det er min første draft, det var, hvor der er potentiale for at... Jeg har fuld kæm. What? Hvad gør vi her? Hvis jeg skal køjte noget som midtbane, kan jeg ikke køre Modric og køjte. Så er jeg tvunget til at bruge Tonali. Det er heller ikke så meget mod. Men jeg skal ikke bruge de andre alligevel. Så vi går med Luka for nu. Og så er det simpelthen, vi kan få flere stjerner ind. Nok ikke noget, der overgår Pelé fra i sidste uge, men I kan prøve. Kan man? Er 9? Det kunne være lunt. Jeg lige nu. Okay. Så er det reservetid. Sidste 5 spillere. Senior Django. Det kunne være sjovt at tage Antonio, bare hvis vi kunne få fuld kæm. Og jeg ved, jeg har Areola. Bare for at få fuld kæm. Ikke fordi jeg skal bruge det til noget. Jeg gør det lige for nu. Jo, jeg prøver bare lige at se. Hvis jeg sætter mig i stedet for Auba. Hvad sker der, så hvis vi sætter Areola ind? Ingenting. Jo, der gør. Der er fuld kæm. Der er fuld kæm. Det står. Okay, det ser den også nu. Okay, så har jeg prøvet det. Jeg kommer taget tid at skifte ud. Altså, vigtigt er det heller ikke. Det ser bare clean ud. Og så kan vi lige prøve at se, om vi kan få rating lidt op. Det kommer til at være vores højst rated draft. Nu skal vi bare have højt rated spillere. Det er godt lang tid, for jeg... Nej, never mind. Never mind. Jeg skulle sige, at det går lang tid før jeg får så højt rated draft. Men jeg bliver nødt til at tage samme bog, gør jeg ikke det? Eller vil jeg køre køjt, men hvad er han? Problemet er, at han er middellav. Men jeg tror sådan set, at han er meget god. Salah kommer ikke til at spille. Jeg har alligevel Auba. Det er fint nok med. Og så Kocha. Så skulle han selvfølgelig spille en kant. Jo, hvis jeg sætter køjt ned på midtbanen, så mangler jeg faktisk en ny kant. Kusson er så en mulighed. Men Salah har ikke prøvet. Det kunne være, at han er god. Så Auba starter stedet for Antonio. Og så køjt i stedet for Phillips. Og så mangler han
Ja, ved du hvad, så tager vi Salah, sorry Sambo, og så kører vi også videre på det med højst rated. Så det er faktisk fint nok. Jeg vil gerne lige se, hvad der kan blive til. Så lige, hvis R9 kommer, så skal jeg nok tage en sjov Felix. Og sidste spiller, går om nu. Ja, vi tager Fabio Vieira, så prøver vi lige bytte rundt hurtigt. 85 vurdering, 33 hold-on. Det er lidt nede, vi skal have 79 på bænken, men lad os se. Jeg gider ikke lige regne på det. Vi får en træner, der kan være fuldstændig ligegyldig for en gang skyld. Og så har vi bygget et 118 rated draft. Det må virkelig være højt. Er det ikke det? Jeg synes aldrig rigtigt, jeg ser et draft på fuld kæmpe nemlig. Så ved du hvad? Det tager vi. Jamen det må næsten altså være vores bedste. Altså det skal. Ja, ja, 118, okay, jeg troede det. Så var faktisk inden der var det sådan 115, så det er et stort spring. Så ja, draften kommer til sådan her ud. Auba, han starter inden, og ændringen bliver, Calvin Phillips ryger ud, og så sætter vi Køjt ned på den her midtbane. Det tænker jeg godt, han kan klare. Salah på venstre kant, og så skal de Lorenzo ind. Og det her, det bliver nasty, for han ryger selvfølgelig ind i stedet for Ambrosio. Og så smider vi altså... Ja, sorry, jeg smider Kyle Walker ind i center for forsvaret. Det gør jeg. Jeg kan lige så godt være ærlig overfor jer. Det kommer simpelthen til at ske. Og så kan Di Lorenzo sidde og hygge ud på kanten. Han er også skygge. Det er faktisk perfekt. Eller kanten på bakken. Igen, det er en god draft. Det var det også sidste uge. Nu skal vi se, er niveauet bedre. Der skal ikke meget til. Nå, første runde. Vi får lov at se modstanderens hold. Og jeg er ikke nervøs. Jeg er ikke glad for at møde Rüdiger. Vinicius kan også noget. Og jeg tror selv talt Salah op, så han kan eller noget. Men altså, den midtbane der. Ja, det burde vi jo kunne klare. Di Natale, han kører så bare på. Og så laver jeg den der indad, tilbage igen, og så en gang, måske en lille straffe, nej, hold balancen. Vend rundt, okay, vi tager et hjørne. Akad. Vinicius, du er hurtig. Og du er hurtigere end Kyle Walker, åbenbart. Nej, få den væk. Det er faktisk, det er så heldigt, at jeg ikke rammer Salah, fordi så er det altså et rødt kort, det er jo tofodstakling af den bæreste mand, altså. Der er vi heldige. Måske er jeg bare dårlig, måske er det endnu med PS5, jeg tror måske var bare dårlig. Arbejde afsted, Di Natale. Vi skulle have sweatet. Jeg så dig godt, Auba. Sorry. Får en ny mulighed nu. Det gør du så ikke. For det er Kutch, jeg overtager den. Ja. Så. Hvad? Nu bliver jeg bare kæphøj. Ej, lad nu være, Vinicius. Wow, han behandler Kyle Walker, som det var... Ham fra City. Fernandinho. Det er ikke i orden. Eller Trent, for den der skyld. Auba. Ej, ja, så flyver vi altså. Og så lige der forbi. Di Natale. Selv løbet. Der er ikke offside. De er køjt med chippet. Ej, det er dumt. Det er alt for meget. Ja, så kom Pelé ind i stedet for Darwin Nunez. Det var noget en upgrade, goddammit. Så om jeg ikke havde nok af ham i sidste uge. Og Kocha, langbold, Di Natale. Er du med, Auba? Er du med? Ej, det var ikke fordi, du sprintede efter det, men det var da også en dårlig aflevering. Pelé, jeg falder for den, men den der falder jeg ikke for. Di Natale, op. Auba, Salah. Kom nu, Salah, du er hurtigere. Jeg spidsvinkel. Og han rykker, og jeg bliver grebet. Det er for meget, det gode. Vinicius. Nej. Jeg kan også rykke, men jeg gør det ikke. For han forventede, jeg vil gøre det. Outsmarted. Igennem. Di Natale. Auba. Nu er den der, Auba. Nu. Auba, please. Please, Auba. Der er simpelthen nogen, der angreb, der må tage sig sammen og skruer. Og nu, Di Natale. Nu skal den være der. Første gang. Tak. Han nåede ikke engang at rykke keeperen. Han skulle ikke overveje at gøre det. Di Natale. Smukt. Salah bryder afsted, Salah. Fedt, Di Natale. Skal vi sweat den? Ja, det skal vi da. Og så kan Auba lige tabe den ind, som den tab-in merchant han er. Og så kommer quittet. Det er fint, vi tager det. Ikke en køn sejr, men de tæller. Der blev kørt lidt på omstillinger, det gjorde det. Men vi skulle simpelthen også have skruet flere mål. Men det havde vi brug for. Efter at ryge første runde sidste uge, så få et quit den her gang. Det hjælper på det. Jeg expected 2,6. Vi skulle skrue flere mål, men sådan er det. Vi videre, det er det vigtigste. Og så er vi ellers klar til anden runde. Eller er vi femmands? Det kan jeg virkelig ikke overskue. Okay. Svær nok. Det er fair nok. Så længe han ikke også indskifter Pelé, det kan jeg så altså slet ikke overskue. Og der, ikke offside, Di Natale, loppet, Di Natale, det er elegant. Så jeg ved ikke, hvorfor han går ud der, men det er perfekt. Han anmoder om en pause, det gør jeg også. For det er der nogen, der skal skiftes ud, men det er ikke dig. Bare rolig. Please ikke være Pelé. Kan jeg se Pelé? Det er ikke Pelé, godt nok. Ingen Pelé, det er godt, ingen Pelé. Donovan, det er i hvert fald ikke Pelé. Måske et løb for Auba. Ja, det er fint. Lidt flik den op, Auba. Ej, vi skal spille den. Selvfølgelig skal vi ikke spille den. Vi har Aubameyang, blødglødt, og nu er han varm. Nu kan han ikke stoppes. Det er faktisk virkelig godt mål, det der. Di Natale, er du hurtigere end... Ja, jeg kender ikke hans navn, så jeg vil næsten håbe, du er hurtigere. Auba! Ja, den ligger lige, hvor den skal. De to op foran, de er lune, de finder hinanden i søvne. Auba, han bliver snart svimmel, hvis han fortsætter med de saltoer der. Så det håber jeg, han gør, for det betyder, han scorer. Og i midten, er det hat-trick-tid? Ej, det er tæt på. Saxe? Okay, det er svært nok. Yderside? Ja. Grebet ud? Nej. Alt for tæt på at gå ind. Måske ud til Salah. Skal vi lige fake ham tilbage? Det hoppede han ikke på. Okay, fair nok. Det må man bare sige. Det er ikke... Ej, nej. Det er godt lavet.
Hold da op. Det er lidt flabet og unødvendigt, når man er bagud 3-1, men at det var godt nok et godt mål, den er ikke til at komme. Den aflevering der, det er lob, altså jeg er ikke engang ude med keeperen. Det er altså en høj mand, og han lobber ham bare. Fair. Sejler. Med den her. Auba, din lille 2. Næh, tag bare Sejler med i stedet for. Ind over midten. Ikke offside. Auba igennem. Det har han ikke bygget til. Han skal bare tabe den ind. Det der, det skal han ikke. Den går ikke videre til ham, og det gør den bare. Det er godt taget. Det kunne faktisk tage 3-2, han er virkelig begyndt at spille sig ind i kampen. Hvilket er lidt nederen, jeg troede den var lukket. Sejler, du skal løbe nu. Og det gør du ikke rigtigt. Og så skal vi til at udfordre mand ved mand, og det kan vi simpelthen ikke. Vi er fuldstændig lukket ned. Hvornår har der sidst været et highlight for mig? I sådan 20. minutter eller sådan noget. Og nu skruer han nok med Brolin. Brolin ud om. Lige på stregen, lige på stregen. Altså ja, jeg læser den, men han har virkelig spillet sig ind. Han gør det virkelig godt. Og så er han virkelig toxic med hans jubelscener. Og det irriterer mig endnu mere. Nu tager han en pause, så sætter han sikkert endnu mere pres til. Jeg har ikke skabt noget, siden jeg kørte til 3-0. Jeg ved ikke, hvad der skete. Og nu er vi i sådan en situation her. Så skal vi altså også kunne skabe noget. Vi skal ikke bare aflevere rundt, og så ikke skabe noget. Jeg forstår ikke, han har så mange. Jo, han er han ikke femmands? Jo, det er nok derfor. Men der er plads. Finessen måske. Igennem. Så længe vi ikke giver dumme kontra væk. De her chancer må aldrig blive farlige. 10 minutter tilbage. Lad mig nu bare lukke den her kamp. Auba. Og Kocha måske. Nej, midten. Hvordan kan der ikke være noget plads overhovedet? Han skal også begynde at tage nogle chancer. Men det, hvis han ikke får problemer sådan her, så er det jo lige meget. De der tale. Skyd nu! Vi gør det. Og der er selvfølgelig kun en måde, den skal fejres på. Åh, det er koldt blod, det der lille tale. Jeg holder måske lidt på den lidt for længe. Men jeg var lidt usikker på, om der vil komme en AI-blok ind. Så jeg tænkte, vi holder lige på den, til vi får et clear skud ind. Og det gjorde vi. Og 4-2. Fan gar for det. Og coach jer op. Der. Helt over måske. Han er god til at forsvare. Jeg ved ikke engang, hvad han der Hubers han er, men han er god. Ja, så er tiden gået. Ej, vi tager den sidste chance. Nej, ved du hvad, det er fint. Bare luk den af. 4-2. Sikke en intens, især anden halvleg. Hvor han virkelig fik spillet sig op, og var i hvert fald det største del af kampen faktisk bare en bedre spiller. Jeg kom hurtigt foran 3-0, og det vandt mig tydeligvis kampen. Jeg ved ikke lige, hvad der skete for ham til at starte med. Han blev lige pludselig god, og lærte lige pludselig at forsvare. Men skabte heldigvis ikke nok til at komme tilbage. Så med det er vi i semifinalen. Hvor vi skal op mod Pelé, Di Natale, Yaya Touré, Park. Ej, et godt hold. Nej, det bliver ikke nemt. Det gør det ikke. Det kan jeg næsten godt gåle. Courage. Vi kunne jo godt snart se noget til Salah, kunne vi ikke det? Vi lige ændre sig til ham. Skal vi ændre på det? Nej, jeg troede faktisk lige. Jeg troede lige, den var lidt ved Susan, men det gjorde den ikke. Det er godt brudt, Coit. Afsted. Det er så Auba, der får den. Det skulle jeg helst gerne have været. Di Natale. Men så prøver vi at med Auba. Den yderside. Tredje gang, lykkens gang måske. Vi håber. Han er god, ham her. Der er én ting, der skiller så meget ud ved ham. Han er boldsikker. Jeg ved godt, han lige smider den væk der, men han ved, hvad han laver med bolden. Det er ret irriterende. Videre ind. Tonali får den igen. Og så er det midten. Og så er det Di Natale. Og så faker vi den. Og så er der nu. Goddammit, Alabama. Ja, det går stærkt. Og det er Pelé. Så skal vi lige følge med ind på midten. Cutbacket også. Der er mange, der skal dækkes op for. Og Pelé er stadig en af dem. Og vi skal ikke begå straffe. Godt. Jeg ved ikke, er Kocha overhovedet hurtigere? Han kommer i hvert fald godt forbi herude. Og Kocha. Spidsvinkel, vi prøver den. Jeg så den legit inden. Jeg troede, det den skulle over hænderne på Lurie. Diaby er hurtig. Følg øje ind på midten. Og det gør vi ikke. Saxe. Altså, jeg læste jo trods alt det der følge med ind på midten. Men den der, den kunne jeg ikke lige dække op for. Goddammit. Det er sådan en 2-star weak foot, der ligger et indlæg. Kunne ikke ligge bedre jo. Ja, det er ikke godt forspiller, Kyle Walker. Sala. Kom nu, Sala. Vi skal se noget fra dig. Sala. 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 Der midten. Auba. Hvorfor søger han ikke noget forreste? Brød den. Dina. Tale. Auba. Dina Tale. Der. Over igen. Tag skuddet. Og Kocha, ikke blokere den. Thank god. Jeg troede lige, der skulle komme sådan en anden støvle i vejen. Men det gjorde der ikke. Thank god for det. Der. Presse. Auba. Skud finden. Så sover han i timen. Dennis Zakaria. Chelsea hold kammeraterne. Han opsnapper den fra ham. Og sparker den ind. Han er vågen der, Auba. Det er godt nok også dårligt forsvarsspil. Dina Tale. Videre. Auba. Tredje gang lykkes gang. Det er nu, det sker. Jeg sagde det. Tredje gang er lykkens gang, og Auba er fuldstændig vanvittig, den her draft, og rundtosset. Han er fri. Ej, vi blokerer. Eller vi gør vi så ikke, vi prøver at blokere den, men hvorfor er det, jeg læser den, men ikke kan stoppe den? Det er sådan lidt frustrerende faktisk, fordi jeg prøver at glide, bare ikke langt nok ben desværre, og Pelé brænder selvfølgelig ikke. Det er godt lavet, det der tale. Det er godt lavet, Tonali. Det er fair nok, jeg ikke forventer, du har ham, der skulle gå op og lave sådan en banger basse, men
Jeg tager det. 6 mål første halvleg. Så længe vi vinder, så er det fint nok. Men den defensiv skal også lige til at stramme lidt op. Kan vi rent faktisk komme afsted? Det kan vi. Afsted, Salah. Og så derind. Bang. Auba. Den skal ind. Og det ved han også godt. Dina Tarle. Helt ud. Salah. Lige over her. Lige fake tilbage. Og så lige lidt lop. Ej, prank. Vi tager. Altså kort hjørne ligger ikke så OP længere. Vi skal ikke inkassere på vores eget hjørnespark. Og det er der altså en chance for. Hvordan kan du vælte? Nej. Godt. Ja, der bliver jeg jo presset i bunden. Det må man jo bare sige. Får du ikke? Nej. Den går ind. Du var ikke i tvivl. Det skal bare blive spændende. Altså, jeg kan ikke finde ud af at lukke kampen, åbenbart. Vi oversat så billigt. Igennem. Nej. Riola, du redder mig der, mand. Hvorfor lader han den gå? Der er noget over det her spil, ikke også? Det ligner over korruption. Det er matchfixing. Det er callet. Især hvis han skruer på det hjørnespark. Så er det matchfixing. Og jeg skal personligt have nogle af pengene. Tonali med den lang. Ja, det er det der, vi vil se. Poten. Prøv den. Nej. Det har været så smukt. Nej. Ariola, du er en skat. Altså, ja, jeg rykker ham også selv. Men alligevel. Hvordan er vi... Hvordan scorede han ikke der? Nej, den ligger faktisk godt. Få den væk! Luka! Få den væk fra hende. Nej, det er ikke glæd! Jeg trykker firkant for at clear den. Ikke for at kaste den ned i eget felt, vel? Sådan der. Salah? Måske en lille 1-2? Eller bare den lange? Modsat? Sukkerbolden og Kocha. Så lige laver han det. Farvel. Og så lader han sig eget fint. Og Kocha flik med Kocha. Det havde ellers været en smuk måde at lukke kampen af på. Men i stedet for, så må vi tage en scoring. Nej, det var ikke den vej, vi prøvede. Den der, og så midten, og så Salah, og så en gang til, og bare fløjt af. Jeg har tydeligvis ikke et mode for at score flere mål. Vi vinder, og det var intenst, og nervepirrende igen, men vi vinder, og det er det vigtigste. Finale tid, 4-2-3-1, ikke det bedste hold, dog godt forsvar. Og så venter jeg bare på at se, ja, Pelé blev skiftet ind igen, så det blev sjovt. Men det værste er, vi, altså i finalen mod et dårligt hold, det ender altid galt, synes jeg. Sådan altid, for det er bare sådan Goku, ja præcis, og sådan, vi skulle til at se Pokémon. Dragon Ball Tryhard, det magter jeg ikke. Køjt, ui, Dinatale! Nej, ikke i en finale, det kan jeg ikke overskue. Sukkerbold, hvem kommer ind? Er han god? Det er mig, det er jeg, okay, fedt. Ginola, okay, det er en upgrade for Havertz, så er Ginola en upgrade, goddammit. Og han er allerede afsted. Og Garincha! Goddammit. Og Joe Cole. Okay. Det var tre gode indskiftninger den foran. Auba. Eller Dina Tarle igen. Det er sådan en god bold. Det er en god bold. Han går op for før. Sukkerbold. Fra venstreskøjtene. Fra den ene hero. Til den anden. Køjt. Til Dina Tarle. Den kunne ikke ligge bedre. Smukt. Og Kocha. Salah igen. Ja, vi takler Dina Tarle. Så er man blevet ego. Begynder at takle holdkammerater. Så skal du også kunne sparke den ind, når det er. Tæt bare grebet ud, det er faktisk ikke tæt på så. Indenom, jeg tror ikke, der er sejt. Da han hænger derinde på midten, gør han ikke Mille Sau. Og så der. Det er dårligt. Jeg ved ikke, hvad jeg laver der. Altså, jeg har jo en drøm. Og det er nok til at gøre det. Bang. Det var ikke meningen, men okay, fair nok, det var faktisk tæt på. Nej. Fik jeg rødt? Jeg grinede lidt, fordi jeg tænkte, det var unødvendigt. Og så hiver en gul billet på den, fordi den var voldsom. Nej. Altså, jeg kan godt forstå, at den giver rødt, men det troede jeg ikke, den gjorde. Det er løgn. Nej. Det kan jeg simpelthen ikke magt. Og så Cancelo. Okay, jeg siger det, som om det var... Ja. Dina Tarle eller sådan noget, men det... Nej, og nu er vi lige pludselig ikke foran længere. Det er så dumt og unødvendigt. Altså, jeg er foran, det hele kører, og nu sejler... Nej, nu sejler det. Goddammit. Okay, vi kan prøve ligesom, vi ikke kan holde den til pausen. Ja, Kodoba, du skal forsvare for to lige nu. Jeg har ikke nogen venstre bak. Hvorfor? Fordi jeg er en bums. Ja, Philips, du skyder bare. Jeg ved godt, at... Han greener den. Det var ikke lige i mine overvejelser, at Calvin Phillips, han kunne gøre det der. Nej, så taber vi lige endnu en finale, og så er det bare min egen skyld. Hvor er jeg en torsk? Sådan virkelig bare en fisk i havet. Torsk. Køjt. Salah. Midten. Auba. Dina Tarle. De der chancer, dem skal jeg score på. For altså, det er jo knap nok en chance, men jeg skal stadig score på dem. Jeg får ikke mange af dem. Kom nu med et løb. Auba. Der. Salah. Venstre. Tak. Det er virkelig lækkert, hvordan han lige kørt over til højre. Og så bang tilbage til venstre med det samme. Okay, vi er stadig med. Vi skal dog lige gøre noget nede i det forsvar der. Så
Det der, det er blandt andet ikke en af de ting, vi skal gøre. Det der er en af tingene. Godt køjt. Nej, han skal jo så ikke skyde. Ja, okay, han gør også rød tegn. Det er fint. Det må han gerne gøre. Jeg skal gerne være hurtigere end Claus. Sejler, så skal du bare løbe i feltet. Jeg kigger væk, og nu er bare indhentet. Hvad? Ja, vores taktiske ændring, det bliver køjt på højre bak. Di Lorenzo venstre. Og så Modric ned på CM, og så kan Cancelo, han skal så udfylde den der, hvad, tomme højre kant bliver det så. Hvor, eller udfylde, han ligger derop, men han spiller ikke, hvis det ikke er mening. Så vi har ikke nogen højre kant, er det jeg prøver at sige. Og snart har vi heller ikke en uafgjort, hvis det her det går galt. Hvor er venstrebakken hen? Jeg svæver, jeg satte venstrebakken ind. Nå, du ligger der, godt nok. Midten. Det er fint, midten igen. Auba, det er godt skudfint, please. Han har været clutch, Auba. Den her gang, der er ikke nogen sikkerhed i mig, som der har været de andre gange. Og der har det været ved at gå galt, så. Ja, vi holder hovedet koldt, tror man siger. Dito Tale, Auba indenom, please, Auba. Simpelthen det der, når Auba ikke tager løbet, så låser den jo bare på en anden spiller. Hvorfor tog han ikke det løb? Nej. Cole, hold øje. Ginola, hold øje. Højrebenet, nej, okay. Hvorfor han spiller den simpelthen ikke? Han overtænker ligesom mig lige nu, gør han ikke det? Nej, det gør han ikke. Det er godt spillet. Så er han inde i feltet med Ginola igen. Joe Cole. Hold nu øje med Ginola, vi ved, han cutter tilbage. Ja, det ved vi faktisk ikke, men det tror jeg, han gør. Jeg kan godt mærke, at jeg er i undertal, når de her chancer kommer. Ginola, Luka, få den nu væk! Ikke dribbel! Get it out, tak. Nej. Det er godt spillet igen. Kom tilbage, please, kom tilbage! Jeg bliver bare splittet ad dernede. Altså, han kører lidt ud på min højre side. Der har altså kun én højre bak, og ikke nogen kant, der hjælper med at forsvare. Og så er jeg bare i undertal. Jo, der! Det er den her tale, ryk keeperen! Det er 75 rated Darlow. Altså, det er jo en fremragende redning. Jeg må jo næsten skyde den midt på ham. Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig godt taget. Di Natale, kom nu. Jeg får ikke mange af de her situationer, hvor jeg bare kan køre ned, og så skyde langt hjørne. Altså, det er så klods det her, Di Natale. Det er så klods. Gal en kamp, egentlig. 4-4, og vi er med igen. Løbet. Jeg har godt set løbet. Cut tilbage. Please få den væk. Hvad er det der? Det var jo ikke at få den væk. I skal ikke bare løbe ind i hinanden. Ja, GG's. Carl Walker. Det er godt, jeg stiller mig der af alle steder. Tonali. Jo, ved du hvad, Auba? Ved du hvad? Du har godt nej, puha. Vi skal simpelthen i forlænget i finalen. Frustrerende, men det er jo, ja, selvforskyldt. Oj. Darlow, what? Hvad er han bygget af? Er der 75 non-rare? Come on. Nej, Cordoba. Ja, godt. Hvad er det for en aflevering? Hvad er det for en aflevering? Hvad sker der for? Nej, nu sejler den der fuldstændig. Ja, bare lad gå. Ja, jo. Kan vi godt løbe ind i den? Det kan vi. Det der tale. Nej, det var en kryds. Ej, det var altså, jeg ved ikke, hvad der foregår lige nu. Det var en kryds. Vi bliver løbet over nu. Claus, han er højrebenet. Jeg ved, han er højrebenet. Og alligevel så tillader jeg ham komme ind til Ginola, der får lov at vinde. Cordoba. Please, giv mig nu bare den bold. Nej. Hver gang han laver sådan en lille træk, så bliver jeg bare sat 3 meter. Og så er der bare plads til, at han kan aflevere, eller skyde, eller drible. Og jeg kan ikke clear bolden. Ja, prøv, kunne han være mere fri? Kunne Ginola af alle spillere være mere fri? Jeg holdt ikke øje med situationen. Jeg ved ikke, hvordan han blev så fri. For jeg snyder ikke nogen i centerbacks. Men de må godt tænke bare lidt. Hvad er det for nogle afleveringer? Skal vi synes tabe igen i forlænget spilletid? / straffe. Jeg tænker ikke, jeg ser den bold mere. Jeg skal have den hurtigst muligt så. Ikke indkast. Flot. Det er vildt, hvor tryhard draft er blevet, mand. Men det gør det måske også lidt mere content at følge med i. Jeg ikke bare vinder hele tiden. Men altså, det her det er måske ikke så content. Det er i hvert fald ikke specielt content at spille. Med sådan en time waste. Men det tager vi med. Hvis jeg får bold. Okay, hold da op. Ja, løg da ikke, da jeg sagde draft er blevet tryhard. Er du sunshine? Kan vi nu få presset afsted? Nej, den skulle jeg ikke røre igen. Nå. Ja, vi tager et nederlag. Det var da ikke første runde som sidste uge. Men altså, ja. Jeg kunne ikke dække Ginola op. Og det var allerede fejl nummer 1. Fejl nummer 2. Det var for rødt kort. I en unødvendig situation. I en unødvendig periode. Var en mand i overtal. Efter at være kommet tidligt foran på smukt mål ellers. Så ja, det er selvforskyldt. Men det var altså også nogle gode modstandere, vi mødte. Så jeg synes, det var... Altså, skal man det mindste tabe, så er det en fin måde at tabe på. Fordi jeg mødte gode modstandere. Og i sig selv, så var kampen stadig sjov. Jeg vil hellere tabe 5-4 på den her måde, end det der, vi gjorde i sidste uge. Det her, det var til at leve med. Og jeg tænker også, det var ret content at følge med i, går jeg ud fra, for jer ser. Ja, vi tager et L.
på, hvad der nok er blevet en rigtig lang episode. Jeg følte, der skete noget hele tiden. Viser highlightsene også derovre. Det var godt tæt. Så lad os få forestillet de her packs. Og, altså en draft sejr havde der nok været... Jeg havde pyntet i forhold til også at tjene lidt coin og sådan noget, men lad os se, om de 25k packs, de har lidt at give alligevel. Første pakke, der er ikke noget. Der er ikke engang 83 plus. What? Der er simpelthen 78 rated. Hold det op, så er det svært at tjene coins. Uniteds trøje kunne måske sælge for en lille smule, hvis vi er heldige. Den er sådan set ret fed. Den går ikke for 5.000. Jeg ved godt, den er fed. Den er fed. Ved du hvad? Loot. Den er okay, fair nok. Selv motor kan faktisk sælge for måske 250. Ved du hvad, det er easy coins. Fedt nok, vi rammer en trøje, der rent faktisk går for noget. Kunne vi så ramme et board? En discard inform? Et promokort? Nej. Board? Nej. Hold da op. Nå, vi er helt oppe på 82 i rating. Fedt og en tortoise. Flere fede trøjer. Skygge? Det er også lidt. Er det ikke? Jo. Jeg ved ikke. Jeg tror ikke, vi kan gå i profit. Men vi kan prøve at få solgt ud. Og så må vi se, hvad det ender med i coins. Det bliver nok ikke det helt store. Så ja, det var afslutningen på... Jeg ved ikke, en frustrerende afslutning på episoden. Men hey, jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, smid et stort like. Og selvfølgelig også subscribe til kanalen, hvis I ikke har gjort det. Og så ses vi ellers bare igen næste gang. Hej.